Jamen, jeg vil fortælle lidt om de overvejelser, vi har gjort i forbindelse med de videoer, vi har optaget. Og sådan helt grundlæggende, så har vi jo med ældre at gøre, men ældre, der har normalt funktionsniveau for den målgruppe. Det vil sige, at de er nok lidt udfordret i forhold til, hvad vi selv vil være, men de vil godt presses lidt. Og grundlæggende for de øvelser, vi har valgt, så har vi fokuseret på, at det skal være sjovt, og at det er en gruppe, så der skal være noget sådan god gruppedynamik. Og hvis vi bare starter med den proprioceptive sansøvelse, så er det jo den sans, hvor det handler om at vide, hvor ens ledstilling er, og hvilken kraft for musklerne man skal bruge. Så der har vi valgt den her ballonøvelse, hvor at det gælder om at give det rigtige skub, og finde ud af, hvor man er i rummet med sine led, og så spille til hinanden. Så det ligesom er det, der bliver trænet, simpelthen. Hvad var det? Ja. Og med hensyn til den kinestetiske sans øvelse, så har vi valgt den, hvor man går rundt og klapper, og man går rundt med nogle kegler. Og der er tricket, at man skal have en idé om, hvor andre er i rummet. Det er designet som sådan lidt forvirrende øvelse, hvor man både skal holde øje med nogle kegler og have opmærksomhed op og få øjenkontakt med de andre i rummet, og så klapper man. Og det synes jeg personligt var lidt svært faktisk. Så det er en udfordring for det i forbindelse med den kinestetiske sans. Og i den vestibulære sans, der har vi valgt at bruge brilleøvelsen, og det er den øvelse, hvor at man udfordrer hovedstilling i forhold til at være op og være ned. Og der har vi valgt en øvelse, hvor at man enten går over eller under. Man kunne også vælge, hvor man tilter hovedet til det ene eller anden side, men ældre er typisk ret udfordret i forbindelse med den vestibulære sans. Så der har vi valgt det simpleste, hvor at der kun er en bevægelse i en akse. Altså op og ned, ikke? Og i den taktile sans, der har vi valgt at fokusere på en øvelse, hvor man presser hinanden frem og tilbage. Vi står ryg mod ryg, det vil sige, at man får en stor flade, hvor man kan fornemme den anden og sig selv. Og en meget simpel øvelse, hvor man egentlig bare går, en simpel, men alligevel svær øvelse, hvor det kræver også, at man har noget postural kontrol.